Tak for i går. Det var fandme fedt. Mm. Har du hørt den der? Um, bum, ja, jeg um. kender udmærket godt, jeg vil være seksuel sang. Ikke <tødder> med andre end mig selv. Jeg vil have dig, at det med mig <tødder> så ah, det er da god. Og så gik jeg hen og blev forlovet. Hvad for noget? Men endda så blev det lidt Ud med sproget. Og du kan den? Jeg kan den da. Vi vil se, vi vil se, vi vil se. Hørte hun mig synge, imens jeg sad på det. Han er altså sjov. Hans ansigtsudtryk, hans mimik, han har et gummi ansigt. Det er Han har et gummi ansigt. Rasmus, ja. sluk lige for det der. Ja. Bare fordi du blev aftenens økningspublikum, og behøvede du ikke at, at stå der og lade som om, at du nu er lige så stor fan, som jeg var. Ja. Det gør det heller ikke. Det gør du da. Nu er du lige pludselig også blevet stor fan. Er jeg Sønder. en fise Fisse, fisse, fes, Det siger de jo. Det kan det ja, ja. du. kan ikke engang. Du kan øh, Vi jeg hedder bare, var... Sønder, og ja. vi er stolte af det. Ja. Jamen, jeg må bare sige, Vores uh... humør kan ja, ja, ingen røre. nej, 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 nej. nej. vi klør det? kun der, hvor det klør Stop. og synger. Hey. Hvorfor skal der være en konkurrence? Prøv at høre, jeg, jeg havde dømt Ørken Sønder ude. Jeg synes, de har... Øh, altså, jeg, jeg har set det, det første show, det andet show. Og så derefter, så synes jeg bare, at det, var det samme. Men altså, når man kommer der ind, når man kommer der ind og mærker, hvor professionelle de er. Jamen, jeg ved hvor... det da. Top professionelt. Jamen, altså, jeg lægger mig fuldstændig, jeg lægger mig fladt ned på maven og siger, hold kæft, det var fandme sjovt. Men det skulle have været en kvinde, der var aftenens yndlingspublikum, og det gav slet ikke nogen mening, at det var en mand. Hvad mener du? Det gav der ingen mening. Hvorfor kan du ikke det? At du, en mand, ja. blev aftenens yndlingspublikum, og det skulle da være en kvinde. Det er vel den, der griner højst og synes, det er sjovest at være der. Og... Hvorfor fik du så en pølse af dem? Til med? det sagde de jo. Jamen, du skal da ikke have pølser, Rasmus. Af fire mænd. Det var. En... Det er innuendo. Ja, ja, det er jeg med på. Men du det, det var en da... entendret. Jamen, det var da så meget øh, mere sjovt, at det var en mand, der sad derop. Mm. Det var der sket? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det havde været sjovere, hvis det havde været en kvinde. Som dig for eksempel? Nej, det siger jeg ikke. Det kunne have været hvilken som helst kvinde, der havde siddet og blevet serneret mm. af de fire herrer. Det var virkelig sjovt, da de pegede ned og sagde, aftenens publikummer, så rejste du dig op. Du troede simpelthen, at det var dig. Det gav da også mening, mest mening, hvis det havde været mig eller en anden kvinde. Ikke at det skulle have været mig, men det kunne da lige så godt have været mig, der fik pølsen. Det gav da også mere mening. Det var mig, der skulle have pølser af dem. Men nu var det mig. Og det var bare... Det var bare du gjorde dig ikke særlig godt på scenen. Du blev pinligt berørt. Det kunne jeg se. Ja, men det der står fire kendte skuespillere og synger til en, så bliver man da sådan lidt... Øh, åh, hvad? hvad? var også det for noget med at... Og, hvad er det fisk du havde på? Jamen, det kom jeg til at købe i, i pausen. Jeg, altså, jeg, jeg, fuldstændig, jeg lavede fladt ned på maven for det. Jeg synes, det var skidegodt. godt. Og tænker, jeg skal, jeg skal altså gå herfra med hele udstyret. Købte jeg en fest og sådan et... en skrårem, eller hvad det var. Det var da sjovt. Ja, det var sjovt. Det var en sjov forestilling. Jeg synes, det er jeg glad for, at du havde det hyggeligt dagen. Jamen, det havde jeg. Og tak, fordi du åbnede mine øjne for Ørken Sønder. Jeg troede fandme, det var... Eller undskyld, men jeg troede altså, det var fire gamle mænd, der havde mistet touchet. Men jeg må sige, bum. Top-professionel. Det må man sige. Det er alle de i den rundt. Og de kan de synge. De kan deres ting. De kan synge. Ja, de kan synge, ja. Det er jo ja. det, de laver. Det var en, en barbershop-korset. Jo, men jeg, har aldrig, jeg har aldrig gået sådan op i, i Askeréa, deres... Sang. Og jeg ja. skal Så har vi uh, Niels Olsen, som uh, ja den tilsvarende stemme til en, til en alt. Mm. Og melodistemmen er typisk Søren altså, Pilmark. Og ja. så ligger Henrik Kofrud altså og svømmer op under skierne. Det er også nogle gode melodier. Altså. Ja, dem skriver de jo altså ikke selv. Det vidste du måske ikke, men det vidste jo, jeg ikke, for jo. jeg er superfan. Åh jo, jo, jeg vidste det og godt. Og jeg har været fan af dem i 25 år. Det var ved 25 års jubilæum. Der gik du stadig i korte bukser og havde på. Ah ja, det ved jeg nu ikke. Du kommer bare til nu og, og tror, Jamen, at fordi du tager en fest det... på, så kan du være aftens økningspublikum. Kirsten, det er ikke en konkurrence, det her. Det er der en nominering af det bedste medlem af publikummet. Jamen, jeg klappede jo vel lidt højere, end du gjorde? Det er det, jeg tror. Tror du ikke, det var, fordi de kunne se over? Det giver jo ingen mening, at en mand får pølser af dem. Nej, lad nu være det er med en Det er en kvinde, der. der skal have pølsen. Ah. Vil du have den pølse? Nej. Du må godt få den? Jeg vil gerne. Det er ikke fordi det jeg skulle har spist have været mig. Lige et lille bitte stykke af den til ikke? Det er ikke fordi det skulle have været mig, der fik den pølse af den. Mm. Men det skulle have været en kvinde. Du er misundelig. Nej. Det skulle have været en kvinde, fordi at det var så erotisk. Jamen, så var det jo bare øh, sjovt, at det var en mand, de sang til. Det var da også sjovt. Det synes jeg nu ikke. Ja, jeg så synes det... jeg, de mistede, de mistede lidt af deres touch. Det synes jeg overhovedet ikke. Du får den pølse. Jeg vil ikke have den pølse. Behold den. Nå, no, nå, no, nå, no, nå, no, nå. No, no. Hvad for øjne har sådan og Pilmark egentlig? Jeg tror, det var brune. Tror? Ja. Han sad med 5 cm afstand til dit ansigt, og så kiggede du ham ikke. Og... Jeg... Jamen, du ved, når man kommer det så tæt på... Og, det er jo inde i ens uh, øh, intimsfære, så jeg kiggede lidt ned. Jeg kiggede også... Øh... Sådan lidt rundt blandt publikum. Resten af der. publikummerne var også ærgerlige over, det var dig. Nej, det var der ikke der var. det var Overhovedet det. ikke. Du skrev også bare bagefter. Jeg skulle hjem. Ja, men nu havde vi aftalt, at vi lige skulle gå ud og få en lille drink øh, for de her. Jamen, det her. jeg havde ikke tid, jeg skulle hjem og arbejde. Ja. Du er altså nogle gange lidt mærkelig, Jesen. Du har ingen humor. Jamen, det kunne de også mærke, jo. og ikke den sønder det var ikke det, de sagde i hvert fald. Hvad sagde det... de? De talte overhovedet ikke til dig, det kunne jeg da se. Nej, men de... de fortrød lige så snart, at du kom op på scenen, at de nej, havde valgt dig. Nej, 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 Ja nu være med at være så skide misundelig. Jeg er sgu ikke misundelig. De kunne have valgt en hvilken som helst anden kvinde i salen. Ja, du rejste også op og troede, det var dig. Men det var det ikke, Kirsten. Det var mig, de havde valgt. Ik? Det var mig, de bedst kunne lide. Den aften. Har du nogensinde været yndlingspublikummer? i øvrigt. Jeg er du er blevet valgt? Det er der masser af gang. Masser af gang? Ja? Masser af gang. Nå, men hvad er så er problemet? Der er der ikke noget problem. Hvem siger, der er et problem? Jeg siger bare, at det var underligt, at de pludselig valgte en mand. Jamen, hvis det er mig, der har grinet højest og klappet højest, øh, fordi øh, de kunne se, at jeg blev oprigtigt overrasket over det, der skete. Men det gjorde du ikke. Det gjorde du jeg Du da? var bare en medløber. Nej. En, der hoppede med på vognen i sidste øjeblik. Nej. Det var du da. Du er ikke en rigtig ørkenesønderfand. Man behøver da heller ikke at være en rigtig ørken sønderfan. Man skal bare være yndlingspublikummer. Kan vi lave nyheder nu? Ja. Jeg gider ikke snakke med dig om det, om det her. Hvordan smagte så... den pulse? Mm, den, ja, det var ikke noget særligt. Hvordan særlig. var det at have Søren Pilmarks pulse i munden? Det er jo meget den, den type humor, som, som, de lavede jo. Men, men altså, som de alligevel slipper afsted med på en eller anden måde, fordi de kan levere det. Fyld den ud i hele mundhulen. Ja, jeg forstår den godt. Men den, den får noget andet, når de øh, gør det, ikke? Til at starte med, der tænker man sådan, det her, det er simpelthen for plat. Men så fordi, altså så bliver man altså grebet af den der stemning. Du kan ikke engang læge af de, af de vidtigheder, som jeg laver i Ørkenen Sønderånd. kan, kan ikke genfortælle en vidtighed på den måde, som du... Jeg havde fået en hemoride, men hvor den sad, siger jeg ikke her. Hvad kommer så næste gang? I numsen? Det er en sang, Ørken Sønder har lavet. Jeg plukker fløjlsgræs. Jeg plukker Kom så, hvis du kender Ørkenens Sønder kan, Jeg, så jeg godt. Kender, det har jeg aldrig sagt, Kirsten. Jeg har aldrig sagt, jeg kan det. <laughs> det er simpelthen så... Du er hvis de så Hvis vi lavede det... en test om, hvem der var aftenens yndlingspublikum, og som var det mest vidne om bagkataloget, og Sønder sønder, havde Men det var ikke det, det handlede om. Jeg havde fået en hemoride, men hvor den sad, siger jeg ikke her. Det gjorde ondt, når jeg skulle bommelum og også tit selv, om jeg lød værd. Og det er det, der er genialt, for man tror, de siger skide, men de siger bummelum. om. Mm. Hvorfor lå du så ikke, hvis du så godt kunne lide dem? Jamen, fordi det er konteksten, det kommer i, når man sidder derinde. Altså, man griner også lidt over, at man griner af, at noget er så plat, som det er, ikke? Det var også det, man griner af. Men du kender jo slet ikke Nej, det var det, var, det var, jeg blev overrasket jo. Ej, jeg har aldrig oplevet dig sådan her før, Kirsten. Du er mig misundelig. Nej, det er jeg ikke. Jeg kunne ikke være mere ligeglad. <laughs> <laughs> Men jeg synes, det er underligt, at de vælger en mand. Det synes jeg ikke.